Thomsen? Ja, det er rigtigt. Ja, jeg hedder Jette. Ja, jeg er Margrethe. Ja, Jette. Ja. Super, hvis de bare tager plads, så Jo, skal jeg være her lige om lidt. Ja. Jeg kan forstå, at I godt kunne tænke jer et barn, det er vel derfor, I er her. Ja, det er rigtigt. Det er korrekt. Har I nogle tanker om, hvordan I kunne tænke jer, at barnet så ud? Jo, altså vi tænker jo noget Marilyn Monroe eller noget Madonna. Ja, altså vi tænker på en hund. Jeg er mere over i fodboldspillerafdelingen, så jeg vil gerne, altså i dreng, så jeg vil gerne have noget Messi måske. Cristiano Ronaldo også. Jeg prøver lige at finde en mappe her, så er der nogle forskellige muligheder, I kan kigge lidt på. Jeg tænker, at Nej. Og det er babykollektionen. ja, det er vinterkollektionen for i år 2040. Ej, vi kunne også tage en Ryan Gosling og så en Channing Tatum. Ham der Ryan der, han så lidt skiller ud. Ja. Ja, det kan vi måske ikke lige Det er jo have vores barn. Det er jo, hvad man kan lide. Ej, vi kunne også tage sådan en Justin-type og så en Julia Roberts. Ja. Men det er en dreng og pige bedre. Er han en dreng? Ja, han er en dreng. Nå, for søren. Ja, jeg kan godt se, at han ser lidt feminin ud. Ja, det var... Så tror jeg ikke lige, vi tager ham alligevel. Vi er jo nødt til at have vores barn bliver mobbet ud af skolen. Ja, det er klart, Det synes jeg lyder som en god idé. Ja. Men der er også månedens baby her. Hvad er det for noget? Hvad er månedens baby? Ja, månedens baby, du skal have ret. Ja, det er en baby, som simpelthen er udvalgt i den her måned som at være en rigtig god baby. Og det er en rigtig flot baby, og det er der er mange, der godt kan lide. Ja. Ja, den er også utrolig sød, må man sige. Ja. Hvor mange har valgt denne baby, den her? Månedens baby, ja, det er, nu skal jeg lige se. Det er der... Det er meget, må man sige. Hold da. Det er der cirka 50, der har. Ej, 50. Hold da I den det. her måned. Ja, ej, tror du så ikke også, det er lige falder på? Men jeg synes ikke, det skal være ligesom alle andre. Ej, men Lars og Birte har jo også valgt månedens baby, tror jeg. Jeg tror, det var månedens baby, de også valgte. Ja, det kan godt være. Men så vil vi jo bare blive forvekslet som tvillinger. Ej, det ville da være sødt. Ej. Ja, jeg tror, vi slår fast på månedens baby. Nej, altså jeg er stadig helt enig med det. Jeg kan godt fornemme, at du gerne vil have det rigtig meget. Så det kan godt være, det mener på, ja. Men altså, jeg er mere til noget fodboldspiller, som Cristiano Ronaldo. Men altså, det kan også godt være, at det viser sig at blive en dygtig fodboldspiller. Ja, det kunne være, at vi kan få noget Cristiano Ronaldo ind i måneden. Kunne det tænkes, at man kunne få blandet Månedens baby og... Cristiano Ronaldo. Ja. Det var svært undskyld det her, men min bedstefar er altså blevet virkelig dødeligt syg. Og nej. Nej. Så må du... Det er noget hjertestop. Jeg skal nok klare det her. Du skylder afsted. Ja. Tak for i dag. Hvad så? Ja. Hej. Ja, så det var en månedens baby. Ja, vi tager en månedens baby, og du behøver ikke blande Cristiano Ronaldo i. Det er bare en månedens baby, vi tager. Okay, super. Ja. Det skal vi. Vi har lidt andre skemaer, jeg skal udfylde, så men du kan bare komme med til en tilbage en anden dag. Ja, det er super. Det er godt. Tak for i dag. Jo, tak. Og du må hilse. Jo,